Svend Lund, en kort status på Jyllandsserietruppen frem mod sidste træningskamp på lørdag. Jamen, det ser fornuftigt ud. Simon er desværre ude stadigvæk. Så må vi lige se med Kasper Larsen med det knæ der. Men en, to mand ud, men det er fornuftigt. Og I møder Asa på lørdag inden en lille opstartsfest om aftenen. Ja. Hvad bliver det for en træningskamp? Jamen, det bliver vores sidste kamp inden turneringsstarten, så vi skal da se, om vi kan spille 90 for fuld hammer. Selvfølgelig skal vi ikke have nogen skader, men vi skal spille til. Ja, og frem mod Jetsmark, første turneringskamp, er man begyndt at glæde sig lige lidt? Ja, helt vildt, mand. Vi skal da se, om vi kan kombinere og være klar. Så skal vi lige op og se dem en enkelt gang der om torsdagen. Så er vi klar. Jamen, vi ses lørdag. Yes, tak.